med AT og sådan noget? Ja, men det hele det er bare noget lort. Det er, og gruppen og sådan noget? Ja, men det hele det sejler. Det er virkelig ikke særlig godt. Det var sådan, da du skrev, jeg var også bare sådan, det var bare det eneste, jeg bare sådan lige trænger til. Det var bare at sidde nede og bare sådan lige, bare ikke tænke på skole. Nej, det bare sådan fred og ro. Bare lige få ro på tankerne. Fred og ro, ja. Ej, homie, jeg er mega sulten. Jeg kunne virkelig også godt noget frød. Jeg har hørt, at der er virkelig god pizza og top fresh drikkevarer i anden uges restaurant. Ja, i lokale 12 på Mullernes legatskole. Men for helvede, jeg er vegetar. Ja, men det er lige meget, fordi jeg er både vegetarpizza, oksekødspizza og svinekødspizza. Og kage. Der er noget til alle der. Jeg var frisk på det hele, mand. Ej, hvad fuck var det egentlig? Det ved jeg sgu ikke. Det var fandme uhyggeligt. Ja, egentlig også ret pænt sulten. Ja, jeg kunne godt få et slice. Ja, det kunne jeg også godt. Skal vi? Ja. Ja.